Vi står her og kigger på den lokale klub Alicante, som træner i dag. De har fodboldturnering. Så jeg tror, det er 10 hold, som spiller imod hinanden. Først så ser man juniorerne, som spiller, og de andre er lidt større. Bill. Og her ser man så nogle af de lidt større drenge, som træner. Ibu.